Goddag alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Danske Bassister. I dag har jeg fået besøg af Lars Danielsson, som er nok en af de mest spændende og mest alsidige og berømte danske bassister. Hvad er det i virkeligheden? Virkelig, ja. Så velkommen til. Fedt, du kunne komme. Tak. Og jeg glæder mig til at snakke lidt om, hvordan du kom i gang med at spille bas, og nogle af de her bassting, og også lige om den her lidt lækre bas. Ja. Men velkommen til. Dejligt at være, tak. Lars, hvordan kom du i gang med at spille bas? Er der nogen hjemme i din familie, der er så musikalske, eller hvordan startede det? Jamen altså, det startede vel med, at min storesøster, som er 8 år ældre end mig, hun spillede guitar, og hendes musik, det er ligesom blevet ud over stemmelægget, og mine forældre var også spillet begge to klassisk musik på sådan et amatørniveau. Så det var sådan, og spillede jo et alt muligt musik og holdt mange fester og sådan noget. Så der var meget musik i mit barndomshjem, så det var jo nok der. Og så en dag, så satte hun Jimi Hendrix første album på der, og så var jeg bare ligesom, solgt. Hvor gammel var du da? Jamen, der var jeg 8 år. Så der blev du bidt af musikken? Ja, det gjorde jeg. Ja, fuldstændig. Hvad så med at spille musik så? Instrument? Jamen, altså, jeg har vel spillet lidt klaver og sådan noget, og prøvet at spille lidt boogie-woogie på klaveret derhjemme, og spillede lidt på min storesøsters guitar. Bare sådan nogle enkle figurer. Var det efter Hendrix, at du så tog fat i guitaren, eller hvad? Ja, og så skete der samtidig det, jeg skiftede skole. Jeg kom fra en mere sådan konservativ kommuneskole til at gå på den mere progressive Værbroskolen i Gladsaxe Kommune. Og der var Ivan Horn fra C.V. Jørgensen, han var musiklærer blandt andet, og der var andre gode kræfter der også. Så der begyndte jeg at spille, og da den første musikteam, jeg havde, der fik jeg så en bas, og så skulle jeg spille en 12-takters blues, hvad jeg jo ikke vidste, hvad var, men så spillede jeg åbenbart, var den, der måske spillede mindst forkert, så roste læreren mig meget, og det tror jeg betød meget. Det er jo sådan nogle sjove tidspunkter i forskellige tidspunkter i ens liv, hvor man har mødt nogle mennesker, sådan ligesom på en eller anden måde. Og jeg tror, det jeg fik ros, det er, at han sagde, det er et mirakel, og det var det overhovedet ikke, men det var sådan en udtryk. Et mirakel? Og det har betydet meget, at jeg kunne spille en takters blues næsten rigtigt. Hvorfor fik du bassen? Havde du stået og kigget på den? Overhovedet ikke. Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror bare, fordi der var ingen andre, der ville spille bass. Det var bare bass. Så du har fået bassen som levevej simpelthen med et fuldstændigt tilfælde? Altså, nu er det jo ikke som levevej der overhovedet. Det tror jeg ikke, jeg tænkte på, men jeg var bidt af musik, og så kunne spille et eller andet sammen med nogle andre. Det var en fantastisk oplevelse, og det er det jo stadigvæk. Ja. Hvad så begyndte du at spille sammen med nogle andre? Så begyndte jeg at spille lidt ned på skolen, og måske også, altså min storesøsters venner, det var også nogen fra C.V. Jørgensens band, altså Gert Smedegaard kom i vores barndomshjem. Må jeg lige sige, det er til dem, der ikke ved det, vel, en af Danmarks bedste trommeslager, der har været, ikke? Ja, fantastisk musiker og person, Så det var sådan en, der så optagede sig dengang, der fik jeg også et lille trommesæt, og så sad jeg og spillede på det, og så kom han og trommede lidt, og der var sådan, jeg har haft nogle forskellige perioder jeg har også haft en saxofon og sådan lidt forskellige. Jeg startede med at købe mig en Echo-gitar med en mikrofon på afbetaling nede hos Lyra Musikhus, som det lokale musikhus hed. Men der valgte du gitaren jo i virkeligheden. Ja, det gjorde jeg. Så jeg spillede lidt guitar, og det var også min storesøster, der spillede guitar, og så kunne jeg spille lidt på hendes guitar, og stjæle hendes, gik ind på hendes værelse og stjæle hendes vinyl, hvilket hun var mega utilfreds med. Hvad lyttede du til så på det tidspunkt? Jamen der lyttede jeg selvfølgelig sådan, jeg lyttede til alle mulige, men jeg lyttede meget til Hendrix og Little Richard, som jeg synes havde den, altså svingede for vildt og sang for vildt, og det er stadigvæk sådan noget, som kan. Altså det der groove, som jeg synes, han specielt havde, eller hvad kan man sige, der var i hans måde at levere det, også i hans spil, og også den måde at spille rock-saxofon på, det var jeg virkelig, synes jeg stadigvæk
brænder på en særlig måde, når jeg hører folk spille på, i den tradition, eller hvad man kan sige. Altså alt hvad hun havde, det var ligesom Donovan, Bob Dylan, Carole King, Stones og Beatles, og så mine forældre havde noget jazz. Hun havde også Sam & Dave, og... Relativt bredt musiksmag. Men meget sådan folk, altså sådan, eller hvad kan man sige, så, og så mine forældre, de lyttede meget til jazz, så der, og jazz er klassisk, så der blev bare spillet meget musik. Og altså, jeg hørte også nogle, altså når min far han gik, og når de gjorde rent, og måske om i weekenden eller et eller andet, og så spillede de Bachs Brandenburg-koncert på fuld knald, og så var det også noget, jeg nød og stadig nyder. Så jeg lytter til alle mulige musik, jeg kan virkelig godt lide alle mulige forskellige musik, forskellige stilarter, og hvis det tænder en, så er det det, det handler om. Hvornår begyndte du at spille sammen med andre så? Jamen altså, det gjorde jeg lidt i skolen der, og så forsøgte jeg at finde nogen at spille med. Så skiftede jeg skole igen til en endnu mere progressiv, måske Danmarks frieste skole. Var det din forældre, der synes, at det må godt komme lidt længere op på venstre? Nej, det var mig, der var... jeg tror, jeg har altid haft et problem med autoritet, og så synes jeg selv dernede, hvor de var super søde og forstående, så det var sgu altså lige for strengt nok. Så kom jeg på Bagsværd Ny Lille Skole, som var en fraktion af Bagsværd Lille Skole. Og på den tid, der var det ligesom tanken, at vi skulle bare, alle eleverne på hele skolen, de skulle bare være i et stort lokale, og så var sådan, der var nogle arealer, der var delt op af ølkasser, og så kunne man sådan gå ind, hvis man havde lyst til at lære noget. Og det havde jeg jo mest lyst til, bare at sidde i musikrummet. Så der sad jeg og spillede nogle gange sammen med nogen, og mange gange alene, og så op ovenpå i den her fabriksbygning, der lå det fri gymnasium. Og der gik jo nogle derop, som var min storesøsters alder, eller sådan ældre end mig selv i hvert fald. Så sad jeg deroppe og spillede med dem, eller meget alene, og så fik jeg lov til at være med i deres musiktimer. Så der har jeg siddet rigtig meget op og spillet med alle mulige forskellige mennesker, og Aske Benson lærte mig en bossa, på en guitar. Den kan jeg, det er meget sjovt, den kan jeg stadig. Og der var mange andre, så det var super inspirerende for mig at bare sådan en total slægtbutik. Ikke? Altså, hvor gammel har du været, da du begyndte at spille med dem i gymnasiet? Ja, hvad har jeg været der? 12? 13 måske? Ja. Altså, de siger, at hvis man skal blive god, så skal man spille med nogen, der er bedre end en selv. Ja, og det gælder jo nok hele livet. Ikke? Ja. Det var i hvert fald meget spændende og totalt overfedt at være med til. Ja. Så mine forældre blev skilt, og min far flyttede til Jyllinge ved Roskilde Fjord. Og deroppe der mødte jeg så nogle lokale deroppe, som var flyttet. Mange af dem, der boede deroppe, og som blev mine venner, der er nogen, der var flyttet fra København. Og så deres forældre skulle lidt ud fra København og bygge et hus, og så de flyttede og udflyttede der. Og der var en, der hed Christian Gram, en fantastisk trommeslager musiker, som var også noget ældre end mig selv, og han havde nogle gode venner fra inden for København, fra Frederiksberg, hvor han havde vokset op, og så kom de op, og så rødde vi hele stuen. Mine forældre var vanvittigt forstående, må man sige. Ja. Udover det sædvanlige. Ja, udover sædvanlige. Så hele stuen den blev ryddet, og så stillede vi trommesæt og kongas og alt muligt op, og så spillede det. Så blev det meget spændende. Så det var det ene hold, jeg spillede med, og så spillede jeg en trio sammen med Kræser, som han blev kaldt, med en guitarist, der hed Flemming Vest, som kom ind fra Vesterbro, som var sådan en rigtig Vesterbro-dreng, gadedreng, som spillede sådan noget lidt sabagtig guitar og sang lidt blues. Så havde vi sådan en trio, hvor vi spillede, blues shuffle, rocknummer, også egne ting og sådan noget. Men var det kun øvelokale? Det var ikke, I tog ikke ud og spillede, eller hvad? Vi spillede i Jyllinge Ungdomsklub, så der spillede vi jo nogle gange for dem, der var der. Og dem, der bare hang omkring os, så spillede vi en enkelt koncert nede på noget, der hed Klinten, som var sådan en lille skrænt skibakke om vinteren, et sted, hvor man kunne sidde og nyde udsigten ud over fjorden mod vest, der aftensolen. Der spillede vi en enkelt gang. Og så mødte jeg også Peter Sjøt, trommeslageren, og komponisten Peter Sjøt, som desværre ikke er mere. Ja. Og blev rigtig gode venner med ham. Min lille søster gik på Roskilde
lille skole, som og der var Hugo Rasmus musiklærer, og, og der var det var Peters forældre, der egentlig havde startet den. Ja. Så, og de havde en gård, og Peter havde sådan helt længe, og han var også lige nogle år ældre end mig, og han byggede PA og lys og lejede ud til Mabel og sådan nogle andre nogle. Så det var virkelig... Og var sådan entreprenant. Ja, ja. Og der, der kunne vi bare øve, og han havde alt gearet, og det var fantastisk. Og, så der spillede jeg sammen med et band med en engelsk sanger, som hed John Pounder, og Ole Larsen spillede guitar, og virkelig fedt band. Mm. Der spillede vi alt fra sådan punk, vores egen nummer, det var sådan noget punk og sådan noget. Ja. Og sådan havde jeg et andet band lidt med Peter og Ole, og en anden keyboardmand, hvor vi spillede lidt mere Weather Report og sofistikerede ting. På det tidspunkt var der langt fra punk til Weather Report, var det ikke? Jo, men det var bare sådan noget, der interesserede os, så vi gik lige så... Altså Roskilde Festivalen var det jo, og alle de her festivaler, der var, altså i Gladsaxe Kommune, hvor jeg voksede op, altså der var noget ved Beat Forum, det var ligesom hver weekend, altså hver weekend, okay. Hvor der var ligesom, ja, der har både været lidt Zeppelin og MC5 og Taste, og nede i kælderen var der sådan noget Fessers Big City Band, eller hvad det hed, og så var nogen, der rode med noget country, så der var ligesom... Man kunne bare gå rundt der og lytte til det vildeste hele tiden. Ja. Og Gasolin selvfølgelig, og alle de danske, altså Culpepper. Og så begyndte jeg at komme på, ja. Så var der så om sommeren af de her festivaler, Bause Søpark og Rebæk Søpark, og 1. maj demonstrationerne med alt det musik, der var der, og sådan noget. Og Fælledparken var der også altid musik i. Så alt det der, det var også med sådan en kulturbærer til at ligesom... Og hvad kan man sige, man stifter bekendtskab med alle mulige forskellige ting. Og jeg var på alle roller. Jeg har været på Roskilde Festival siden jeg var 11. Ja. Indtil jeg var sådan noget 20 eller 19 måske, der arbejde, fik jeg så et arbejde, hvor jeg skulle levere noget anlæg til Bob Marley og Jeff Beck og sådan noget, tror jeg det var. Ja, det er helt sikkert. Nej, det var, jeg arbejdede i en musikforretning der, som leverede det. Ja. Så der, og så også året før, tror jeg, der snød Peter og jeg os ind ved, at Peter han gik hen i sin, han var totalt good looking og med sådan nogle, hvad hedder, briller, som jeg har her, og sådan sort læderkoat helt ned til jorden. Ja. Så gik han hele vejen fra sådan landevejen helt ned til kontoret, til backstage, så Roskilde og sagde, vi kommer fra Bugiemas, vi skulle hente nogle scenepas, så fik vi 11 scenepas. Det kunne man dengang. Så tog vi de der, det satte man på den sikkerhedsnål, så kunne man gå rundt der og backstage i alle dagene der. Så. Men, og så året efter, så var jeg der så med Hastrøm, hvor vi levede Finder. De havde Finder-agenturen. Ja. Så Bob Marley, han skulle bruge, bassisten der, han skulle bruge sådan to Finder Bassmen, eller hvad det var, af de store der 100. Ja. Så ja, ja. Nå, men det er en anden historie, men det har i hvert fald været fantastisk at høre alt det der musik, og har haft en stor betydning for... Hvad kan man sige? Ja, man lærte jo, det var bare at sidde der og suge til sig. Ja. Kom du så i lære i musikpolitik, eller hvordan? Nej, så var det jo det med autoriteterne og skolen og sådan noget. Så da jeg var sådan 14 og sådan noget, jeg var lidt træt af på i skole. Så synes min far, min far ledede sådan nogle projekter for unge arbejdsløse og sådan noget, hvor at nogen skulle sætte første sang på en ungdomsklub i stand. Ja, ja. Så kan du komme herover og arbejde. Der gik Peter faktisk også arbejde. Så var vi væk to der. Og så gik vi arbejde der, og så sagde han, nu er jeg træt af at se, at du bare sidder og ikke laver noget. Så ind i bilen, og så kom jeg over til en tømrer, og så sagde han, min søn skal i lære. Og så kom jeg i lære som tømrer, og altså jeg var aldrig sådan rigtig vild med miljøet. Der var meget få, der ligesom havde den interesse på musik og kultur og sådan noget, som jeg havde. Også arkitektur og andre ting. Mm. Altså mine forældre, de var meget sådan interesserede i dansk møbeldesign, og min far malede. Og så altså æstetik og kultur. Ja, og sådan noget, alt sådan noget. Ikke? Så, og min mor var skrædder og sådan noget. Og så det var sådan meget... Og tømmerne derovre, det var bare sådan ekstrabladet og kællingen derhjemme. Og så, men der var nogle enkelte, som jeg ligesom kunne snakke lidt med, og en af dem havde en suveræn fed pladesamling og kom hele tiden med nye vinyler med alle mulige fede folk fra New York. Og, ja. Så synes jeg også, at det var rigtig godt for mig på den måde, at jeg
altså, jeg modnes med dem, og med ligesom, jeg blev klar over, at hvad jeg gerne ville i livet, og tage et ansvar, og sådan noget, og fandt ud af, når man altså, også det der med at blive god til noget, jeg blev faktisk rimelig god til det, ikke? Ja. At kunne noget, og sådan noget, det var ret godt. Så du var simpelthen udlært tømrer, eller hvad? Ja. Og så, og så hele den her, alle de her år her, jeg tror det var en 3-4 år eller sådan, der spillede jeg med, jeg havde de her to bands. Ja. Og Peter og jeg, vi flyttede så til et hus, som hans familie havde ved den ene anden af Hedehusen, og som vi så sådan byggede om. Vi byggede bare et studie, og resten af huset, det var iskoldt. Men vi havde vores studie, og der øvede vi hele tiden jo. Ja. Med vores forskellige bands der, så det var ligesom op klokken 4:15 om morgenen og hjem igen 4:15 og så øve. Ja. Og det var ligesom det, tiden gik med at lytte til alle mulige musik, og Peter kom hjem. Han havde en postbudjob der, dengang der var sådan måske 3-4 timer eller sådan noget. Og så var han hjemme igen, så kunne han sidde og øve sig. Ja. Og vi havde noget at optage på, og sådan, så, som han rådede meget med. Og sådan, så der var vi ligesom, og så mødte han, tror jeg, han var på Vallekilde og mødte Carsten Elmer, han mødte en guitarist, Allan, som spillede sådan sindssygt fedt, sådan noget McLaughlin Fusion. Og han kendte Carsten Elmer, sangeren og komponisten Carsten Elmer. Og så vi lavede et band sådan med Carsten, og så det førte lidt til vores første sådan pladekontrakt med CBS, nu Sony. Ja. Og så flyttede jeg til København, og så fik jeg et arbejde i Hagestrup Musik, hvor jeg havde gået og lagt alle mine sparepenge i årenes løb. og så var jeg der i 3-4 måneder, og så sad jeg derinde og øvede og spillede og mødte forskellige folk. Ja. Blandt andet Morten Kjærsson, som spurgte om, hey, kan du lige spille i denne basgang? Jeg har lige lavet denne sang. Og så det var både spændende og måske også fedt for ham at høre sin basgang. Sådan. Ja, var det før Sneakers, eller hvad? Ja, det var der, hvor han skulle danne Sneakers der. Ja. Og så en dag, så kommer han ind og spørger, kunne du tænke dig at spille med et band, der hedder Skunkfunk? Dem kendte jeg godt, fordi at jeg havde set dem i Fældepark, og der sad med Lanny Mo og sådan noget, så fuldstændig total output. Og så, det kunne jeg virkelig godt tænke mig, sådan noget. Så kom Musa ind, og kan du komme til audition der, så fik jeg jobbet med Skunkfunk. Var det fordi, du skulle overtage for Musa? Så? Ja, fordi Musa spillede med der. Den originale bassist var Henrik Kold. Han holdt op, tror jeg måske, fordi han skulle spille med Larsen. Ja. Og lave personnummerpladen der. Og måske før endda. Og så kom Musa med, og så gik Musa ud. Og så var jeg til audition, så fik jeg jobbet. Og så turnerede jeg med dem fra, jeg tror, oktober 79 i Tyskland og andre steder. Spillede med dem i et halvt års tid. Samtidig med at spille med Elmer og nogle andre nogen, så mødte jeg alle mulige i København, Jakob Groth, og begyndte at spille rundt omkring, begyndte at få lidt studiejobs. Og har du været professionel siden oktober 79? Ja, det har jeg. Ja. Det var ligesom det, jeg... Altså, der blev jeg meldt ind i forbundet, eller hvad kan man sige. Det er jo over 40 år, det er langt. Får man sådan en hoplandål fra musikforbundet? Jeg tror, jeg har fået en eller anden sådan jubilæumsgave på et eller andet tidspunkt. Ja. Det er da også ret fornemt, faktisk. Ja. Men så stoppede Skunkfunk lige pludselig hurtigt? Nej, men så ville jeg gerne noget andet, og jeg begyndte at spille med nogle andre, og så jeg kan ikke huske, altså der skete så mange ting. Jeg havde måske dengang, det var ligesom, altså hvordan laver man jobs, hvordan tjener man nogle penge, så man betaler huslejen. Ja. Så jeg ved ikke, om det er en sådan bassist ting, men det var meget tit mig, der lavede jobsene til alle bandsene, så jeg sad og bookede, så jeg bookede måske til, jeg kan ikke rigtig huske rækkefølgen, altså først var det jo Skunkfunk, så var det Elmer, så lavede jeg måske nogle jobs til Elmer på nogle gymnasier og sådan, men der var også nogle andre, der bookede, jeg tror også PDH bookede. Ja. Men så havde Aske Jacobi, han havde set mig med Skunkfunk inde i huset, i Mæstret, og så kom han og spurgte, om jeg ville være med i hans band. Han var hvis Morten var ved at starte Sneakers, så var han ved at starte Music. Altså, det hedder Aske Jacobi Band, så det var allerede i gang, og
de havde den udmærkede, fantastiske, fine bassist Mark Davis med, men Aske synes jeg skulle være med, og så kom jeg med der, og det var totalt fedt. Det var optur at spille med dem alle sammen, ja. Men specielt sådan, altså Martin Nordborg, ja. Som spillede klaver, og Aske, og altså Gitte Nav og sang, som altså fantastisk, ja. Og sådan, det var helt vildt. Men så var jeg begyndt at spille med Roy Richards også, ja. Survivors, Jens Rosted gik ud af Survivors for at lave Rosted Kreuzfeldt, de skulle ud og spille, havde fået succes med deres første album pludselig, ja. Efter det havde været ud et stykke tid, tror jeg. Mm. Så kom jeg med Roy og Survivors, og det var sådan nogle meget ældre musikere, sådan, ja. Måske generationen før, kan man sige 10 år ældre eller 15 år ældre. Michael Pugård, Thomas Pugård, Kasper Winding var med på et tidspunkt, Anders Gårdmand, Mads Nørregård, nogle vanvittige kræfter. Altså hårde folk, faktisk. Og som jeg lærte sindssygt meget af at spille med. Fantastisk, sådan, altså, omkring sådan ro og musikalitet, og, hvor man måske tit som ung har sådan mere sådan energi, så var de meget sådan cool, og man kunne spørge dem om alle mulige ting, og sagde også ting på en meget venlig og sød måde. Ja. Så det var meget lærerigt. Og der spillede jeg så også med News, og så blev jeg uvenner med, som jeg husker det, over et eller andet med, at det var mig, der havde øverummet eller sådan noget, og så kom jeg ned, så havde de smadret et klaver, eller et, ja. Eller, eller et eller andet, egentlig fuldstændig latterligt. Ja. Og så tror jeg bare, at jeg sagde, nu så spiller jeg med dem, så kan I bare finde anden bassist. Og så fik de Jelle med en uge før, de skulle lave deres første album. Ja. Og det havde jeg det egentlig fint med. Altså, jeg tror, jeg i virkeligheden i alle årene har været allerede der også meget kompromisløs. Altså, hvad jeg ville, og hvad der var mine principper og sådan noget. Måske nogle gange lidt træffer og tog de beslutninger også, men så lavede de deres album der. Og så spillede jeg, så havde jeg ligesom de der forskellige livebands, og så måske via, jeg tror Paul nogle gange, jeg havde et band med Paul Halberg, og Finn Gustafsson, Kasper Winding, Peter Biege og Jørgen Kaufmann, som var lidt min egen ting sådan. Ja. Og så skulle Paul i studiet og lave Halberg Larsen, og så var vi i studiet og spillede to sange med det. Ja. Og der blev jeg også spurgt, om jeg gerne ville være med, men jeg havde så meget kørende med det der med Roy, og vi ville gerne lave vores egen originalnummer og sådan noget. Så der var sådan, nu laver jeg det, og så laver jeg studieting og sådan nogle ting, jeg bliver hyret til, men jeg vil gerne koncentrere mig om, at få det her Survivors op at køre. Ja. Det tror jeg var en 2,5 år eller sådan med det, hvor vi prøvede at lave sådan. Så efterhånden, så det gamle Survivors hold, de havde ikke lyst til at sådan på den måde at lave det musik, som Roy og jeg havde. Mm. Og så tror jeg bare, at det blev, at jeg kan ikke huske omstændigheden, men at vi fortsatte, så kom der nogle andre med. Ja. Og så rodede vi med det en 2-3 år, tror jeg. Ja. Og så skete der noget andet. Der skete hele tiden noget. Men jeg, under den her tid indspillede jeg også rigtig meget, du ved, med Peter Belli og Birte Kjær og alle mulige studieting, og begyndte at få ting at lave i, jeg kunne ikke læse noget, så det lærte jeg mig sådan langsomt, og fik noget undervisning af nogle forskellige sådan lærerkræfter i den periode. Der var blandt andet, jeg gik på, jeg ville gerne lære at spille kontrabas, så jeg tog den klassiske lærer. Ja, og, var det samtidig med, at du gerne ville lære at læse noget, eller hvordan? Ja, det var faktisk, altså det nu går vi sådan fra 79 til 83, men Helle Plov Christensen, som var en af kontrabasserne i Danmarks Radios Symfoniorkester, han var meget elskværdig, vidunderligt menneske og vanvittigt dygtig. Han var jo elev hos i et års tid der og strøg kontrabass der, men det var meget sådan, altså det var meget grundigt sådan den tyske model, ikke? Sådan med, at man, jeg tror nærmest ikke, jeg spillede noget over en hel note efter et år. Nej. Altså sådan, og man lærer alle positioner meget, meget grundigt. Og det var... Men havde det du tænkt, at du måske skulle ind i et symfoniorkester? Nej, det var overhovedet ikke. Jeg ville bare gerne kunne spille kontrabas. Ja. Og så var det også teknikken, altså det der med at lære det ordentligt og lære noderne. Så der var ligesom de her... Nani, det er den ene, det er den franske skole, og Simandl, det er den tyske. Og jeg tror, det var Simandl, som, og der er sådan, der er bare tre bøger, og så kan du spille bas-agtigt, eller så, hvis du vil. Ja. Og det er ligesom sådan,
nogle traditioner, som måske går, jeg ved ikke, 200-300 år tilbage. Så på den måde, så er det ret gennemprøvet. Så, ja. Så det synes jeg var meget tillidsvækkende at tage den vej, ligesom for at ligesom lære at sådan fingersætninger og skalaer og dobbeltkrydser og tonarter og kvindcirkel og så videre. Ja. Så det er blandet med alle mulige folk, jeg spillede med, altså Jens Winther, trompetisten Jens Winther, og spillede lidt jazz med ham, fusion. Og sådan nogle, altså så på den måde så lærte jeg det, og jeg ville virkelig gerne blive god til sådan noget side read og sådan noget. Og det kom sådan stille og roligt, og så begyndte jeg at få job som afløser for måske Ulle Skipper ind i radioen og en forkister og sådan noget. Ja. Så på den måde så spiser du noget til morgenmad nu, eller hvad? Hvor går altså, det er ikke så tit, at jeg bliver præsenteret for noget, men jeg læser udmærket noget af. Ja. Jeg havde også fra sådan cirka meget senere, men 2000, hvornår var det? Ja, omkring 2000, og så til cirka 2010, der havde jeg lavet et juleshow, der var AMD for hele rytmesektionen i deres juleshow, så der er jo stiftet meget bekendtskab med det. Men også alt muligt andet. Jeg har lavet rigtig mange sessions i Sverige, hvor også Svensk Melodi Grand Prix og sådan noget, hvor der har siddet en fantastisk arrangør og skrevet alting ud. Ja. Så ja, jeg har haft meget glæde af, og har stadig meget glæde af, og skriver meget noget, og man skal huske ting. Og bruger skal man, er det en god idé at gå på konservatoriet så? Ja, det synes jeg, man behøver det jo ikke, men altså, det er jo et fedt sted at møde nogen med ligesindede, og nogen, der brænder for det samme som en selv, og få noget uddannelse, og lære sig selv at kende, og andre, og nogle gode kontakter. Hvad var valgte du? Jamen, jeg havde, dengang, der var der ligesom, der var klassisk kunst, så der var ikke så meget, og så var jeg jo allerede i gang, så... Mm-hmm. Så jeg, hvad kan man sige, jeg har lært det på gaden, eller hvad det hedder. Men også, altså jeg opfatter mig selv sådan, altså, jeg var faktisk, tror jeg, ret doven, eller i hvert fald ustruktureret, sådan op til jeg var sådan 15-16, og der kom jeg så i tømmerlærer, og så var det ligesom om, og så var det det der, det var min hverdag, og så skulle jeg spille også, eller spille med de her forskellige venner. Kammerater og sådan noget bagefter. Så blev det meget struktureret, for det var ligesom nødt til. Og så vil jeg sige, at da jeg så gik og drømte om, hvad skal jeg blive til, hvad skal jeg være? Jeg vidste godt, at jeg ikke skulle være tømmer. Ja. Men der havde jeg ligesom, okay, jeg står op klokken kvart i fem, tager toget kvart over fem, kommer hjem kvart i fem. Så det er sådan 12 timer, der går med at være tømmer, som jeg egentlig ikke synes er så vanvittigt fedt. Ja. Og jeg elsker at spille musik, så tænker jeg, altså hvis jeg bruger de samme antal timer hver dag på at spille musik, så kunne det godt være, at jeg kunne blive så god, at jeg kunne komme til at leve af det. Ja. Og det, så det var ligesom det. Det var det, jeg tænkte, så gør jeg det. Og så har jeg altid været A-menneske. Ja. Stod tidligt op, og det gjorde også det her tømmerfag. Så da jeg så begyndte at leve af at spille, og sådan noget, så har jeg bare stået op klokken 5:30, øde fra 5:30 til 8:30. Spist morgenmad og gået i bad, og så gået hen og øve med nogle andre, eller i studiet, eller skrevet sange, eller hvad man nu har gjort. Så på den måde, så har mit liv, og jeg øver mig stadig, jeg synes, det er super sjovt og spændende, og jeg er nysgerrig på, jeg vil gerne være bedre. Men hvordan finder man så det, man gerne vil være bedre til? For jeg tænker, du må da være sådan noget at blive ret god til det meste. Hvordan finder man ud af det med, at man har nogle drømme om noget, man gerne vil kunne spille, man ikke kan spille, eller noget, man ikke kan høre, man gerne vil kunne høre, eller høre nogle andre, selvfølgelig, nogle andre gør det, og tænker, det kunne jeg godt tænke mig. Ja. Så der er sådan nogle rolle, man kan sige, nogle rollemodeller. Ja. Altså, så for mig, der var det ligesom, der er utrolig mange, måske for mange til at nævne, men altså, det er ligesom Jaco Pastorius, altså bassister, ikke? Miles også, Chet Baker, også da jeg var yngre, der var det også ligesom, du ved, Deep Purple, alle de der ting, man hører, Billy Cox, bassisten fra Hendrix Band, den måde Hendrix Band of Gypsies, den måde de spillede sammen på, og sådan noget. Altså alt det der, det er jo med til at danne ens musikalitet. Ja, bestemt. Og der vil jeg nok tro, at hvor jeg i mine, altså hvad kan man sige, yngre år, sådan, der tænkte jeg bare om de der, fra jeg var lille til jeg var 15,
der skete ikke noget, men der skete faktisk en hel masse ting, fordi det var hele kernen i, hvad kan man sige, ens opfattelse af, hvis jeg nu holder op med at spille her, eller spiller lidt mindre, eller spiller lidt mere, så sker der det, eller sådan noget. Al den der, den dynamik der, og det samme spil, ubevidst forståelse, kærlighed, passion, der ligger i det. Det tror jeg, det er noget, jeg har lært meget der, eller det sådan. Og det er jo egentlig det vigtigste, kan man sige. Alt det andet, det er bare sådan ovenpå. Ja. Men det at være i stand til at skabe noget ud fra sådan, ja, passion og kærlighed, og så give det videre til nogle andre, det er jo ligesom, det er jo det største. Ja. Så, og det er jo stadigvæk det, jeg prøver på. Ja. Du finder simpelthen, altså jeg vil sige, har du stadigvæk lyst til at høre et nummer i radioen og tænke, det er sgu fedt, det kunne jeg godt tænke mig, at der måske virkelig er mere plader eller Spotify, hvor man finder noget efterhånden. Ja. Hvor du finder stadig, du kan stadigvæk tænke, det her det er fedt, det skal jeg lige lære. Ja, ja, og der er jo masser, altså, der er jo så sindssygt meget musik, man kan jo ikke nå. Og, nej. De sidste 8 år, og sådan noget, der er kun øvet jazz. Ja. Fordi jeg synes jo godt, jeg har altid drømt om at blive god til det. Og, vi har et sommerhus i Italien, og der har vi lavet en lille jazzfestival, og det første år der, så havde jeg inviteret Mathias Heise og nogle andre legekammerater dernede, og så spillede vi et job. Og så blev Mathias hængende, og så kom vi til at snakke over, og han er bare sådan, så skal du bare gøre sådan, og så skal du snakke med det og den. Ja. Det gjorde jeg, og det er super fedt. Og så har jeg gjort det, så der har jeg haft en rigtig god lærer, super inspirerende og fin, og så har jeg ellers selv taget fat, ligesom med... Altså lærer I at holde festival, eller hvad? Nej, lærer I at ligesom, nærme mig jazz mere, større viden omkring det, at spille jazz. Ja. Men hvad er det der i Italien for noget? Det bliver da lidt nysgerrig. Ja. Man har lige en festival i Italien. Ja, det er fordi, vi synes, der skulle ske noget nede i den by, og jeg kom derned på grund af, at jeg spillede på et tidspunkt med den svenske Bjørn Afzelius. Ja. Og havde et hus dernede sammen med nogle andre... sådan hippier fra 70'erne der, og så begyndte vi at komme dernede, og så har vi kommet der gennem mange år, og har selv et lille sted dernede, og hvor der kommer mange danskere og sådan noget, så tænkte vi på, at vi ville bidrage med det. Ja. Så det har vi gjort i 6 år før corona, og nu skal jeg spille dernede sammen med Aske Jacobi og Gine Marker. Som jeg er helt vild med. Ja. Og Per Lindvall her til sommer, den 29. juli. Ja. Og nu er det så nogle andre, der har taget over, nogle lokale kræfter. Som laver festivaler? Ja, så nu er det mere sådan, det handler også om festival over hele sommeren, sådan spredt ud over hele juli og august, som omhandler miljø, hvad hedder det, natur. Det ligger sådan en naturpark dernede. Ikke? Har du egentlig været med til at starte? Ja, det kan man sige, at vi, min kone og jeg, har været med til at starte, og måske inspirere nogle andre til at tage videre. Ja. Ja. Hvad er det for en by? Det hedder Castelvecchio di Roccapabene. Det ligger mellem Nice og Genova. Så til dernede, det er virkelig fantastisk. Altså, man står der sådan under åben himmel og kigger op på sådan en middelalderborg, den der stjernehimmel og høre skøn musik og sådan noget, og den plads, vi spiller på, det er sådan, den har sådan en form af en højtaler, så lyden er fantastisk. Ja, altså. Ja. Så ja, der har vi haft nogle skønne oplevelser også. Jeg glæder mig også til den 29. juli. Så man kan ikke kigge smut til Italien, hvis man er dernede alligevel? Og, jeg kan ikke sige det, jeg kan prøve, om jeg kan skrive det ud, så kan I læse det. Ja. Det lyder fedt. Jeg skal lige høre dig, fordi du hedder jo Larry Danielsson. Vi skal lige prøve at finde noget, fordi der er Lars Danielsson, der er to, der spiller bas, ikke? Det er. Hvad er det for noget? Kan du lige prøve at opklare det? Det ved jeg ikke, hvad det er for noget. Altså, svenske Lars, han støtte jeg tidligt på, da jeg begyndte at spille i Sverige i 84, der Magnus Persson, tromslæren Magnus Persson, inviterede mig derop, og han spillede ret meget jazz, blandt andet sammen med Lars, og snakkede meget om Lars. Og, og så på et tidspunkt, Magnus' booker, to piger, de ringede til mig og sagde, tillykke med dit album. Jeg havde ikke lavet noget album. Jamen, jeg kan se, det er dig her. Altså, det er dig. Ja. Så nej, det er altså ikke mig. Og så var det Lars, der var ligesom allerede dengang i gang med at lave sine egne ting. Ja. Og så har vi stødt på hinanden gennem alle årene, og jeg tror, der i
1984, eller hvornår det var, jeg indspillede med Rick Astley, der den svenske jazzjournal, altså som er sådan med jazztidene, eller sådan, som synes, at ved jeg, det, hvad var nu det for noget, at sådan jazzmusiker spiller med Rick Astley, altså. Altså, vi blev mixet op mange gange. Ja. Vi ses jævnligt og snakker sammen, og det smager hyggeligt, og vi griner lidt af de her ting. Ja, men ja. Hvem er jeg så gift med Cecilie Nordby? Ja, det er i hvert fald ikke mig. Man har ikke stået i avisen, eller? Jo, det har det. Jamen altså, de råder over det. Det er også, altså man skal ikke tro på alt, absolut ikke. Nej, alt, også fordi I har spillet på den samme Lisa Nielsen-plade, ikke også? Jo, det har vi også, og spillede også begge to med Janne Schaffer på et tidspunkt. Men Lars spiller jo fortsatvis kontrabass, ja. og jeg spiller også meget sjældent kontrabass, jeg spiller mest finterbass. Så, ja. Så på den måde, og så kan man sige, at det musik, som jeg spiller, det er måske også, altså han skriver sin egen musik og har sikkert udgivet, jeg ved ikke, 10-15 albums. Ja. I øvrigt fantastiske ting og sager. Ja. Jeg har lyttet meget på det sige, hans sidste album her, virkelig fedt. Ja. Og vi har også, altså begge to spillet med Niels Landgren rigtig meget, ikke? Ja. Men hvor jeg har spillet med Funk Unit, hvor så Lars har lavet nogle, han har et band med Nisse blandt andet, som hedder, jeg tror det hedder Four Wheel Drive eller sådan noget. Ja, men så har vi nogenlunde det på plads, og ja. Det er også derfor, at du bliver kaldt Larry. Det er lidt mere praktisk, eller? Ja, men, altså det var lidt tanken på et tidspunkt, så tænkte jeg, så kan folk se, hvem der er hvem, men, ja. Men heller ikke det. Altså folk mixer det bare op alligevel, så ja. Det betyder ikke noget. Altså, ja. Så bare kort og pengene havner rigtigt og sådan noget i den sidste. Ja. Det er nogle gange en udfordring. Ja. Ja. Lad os lige prøve at høre den danske vej, fordi at du blev i mit sådan, univers. Der opdagede jeg lige pludselig, at du var ny bassist i Tøsdrengene. Der opdagede jeg, at der var en, der hedder Lars Danielsson. Der var du relativt ung. Ja, der var jeg 24. Ja. Ja. Var det ikke dit sådan nationale gennembrud, hvis man kan sige? Jo, man kan sige, at altså, da i starten af 80'erne og sådan hen til måske midt 80'erne eller ind til Tøsdrengene og sådan noget, der spiller jeg sådan med Roy og nogle andre sådan rundt omkring, og så spiller jeg også alle de her lidt sådan dansk topagtig musik, fordi jeg synes, dels så synes jeg, at jeg lærte enormt meget af det, og jeg vil også gerne kunne betale min husleje. Mm. Så det var bare godt på mange måder, ja. Og mødte også ret mange fantastiske musikere, mennesker, arrangører og producer. Så det lavede jeg, og så var der nogen, der begyndte at spørge, om jeg kunne sætte et band sammen, som kunne bagge nogle af de her ting. Jeg har altid haft en lidt sådan entreprenør i mig, sådan tænkte, okay, jamen, det laver vi da bare, men hvad skal jeg have på nummer? Så lavede vi en eller anden deal på nummer, så vi indspillede et eller andet album, og vi var ret gode og hurtige til det, uden at kunne gå på kompromis med resultatet. Men det er sådan set ikke den originale udgave af det, som man, hvor man nu bare sidder derhjemme med en computer og tracker til dansk rockmusik. Så lavede vi grundbånd, der simpelthen gjorde det. Vi lavede blandt andet grundbånd for, jeg tror, Anne Karin hed. Ja. Ja. Og det var der så nogen, der hørte, og så blandt andet Billy Cross. Ja. Og så spurgte han så, om jeg kunne komme til audition sammen med Peter Sjøt. Han skulle indspille et album, produceret af Anne Dorthes første soloalbum. Ja. Mellem dig og mig, tror jeg faktisk, det hedder. Ja. Ja. Og det var i 83. Så sommeren 83, der var så til audition. Og så gik Peter, han fik ikke jobbet. De ledte efter noget andet. Ja. Det endte så med, at Anton fik fra Letterman Band spillede trommer. Også en udmærket trommeslager. Ja, så der var, og så efter Peter ikke var med, så altså til flere auditions og prøve andre trommeslager. Ja. Så der fik jeg spillet en hel masse sange. Og Billy, han er sådan en, han er også ældre end mig, 15 år ældre. Så han begyndte måske lige pludselig at spille Kings nummer eller alt muligt andet. Mm. Og som jeg jo egentlig ikke vidste, at jeg kunne. Men det kunne jeg, fordi jeg har bare vokset op med det. Så sagde han, hvordan kan du er 23, hvordan kan du kende det musik? Det må være, fordi min storesøster har spillet det meget, eller jeg har vokset op med det samme. Så på en eller anden måde har jeg vokset op med det samme musik, som Billy. Det var, eller i hvert fald meget af det. Nå, men i hvert fald så fik jeg jobbet, og der var Tor Backhausen, han spillede klaver. Vidunderligt menneske og musiker. Kørte i bus, vi kørte ud af hentet, Anton fik i lufthavnen, og så kørte vi ellers over til Puk Studio i Randers og indspillede det der første album på 3 dage.
Der var også på Brun, han var sådan en medproducer. Ja. Og de gør hygget om os og sikret, at det blev super, super fedt. Ikke? Ja. Og det var en stor oplevelse at spille med alle de der fantastiske musikere og Anton også og sådan noget. Og så efter det, så blev jeg så spurgt, om jeg ville være med i Tøvestrenge. Jan Siversen havde også været med i Survivors på et tidspunkt. Ja. Så ham kendte jeg fra Survivors, han kendte mig. Og så kom en dag og bankede på døren og spurgte, har du lyst til at være med? Og jamen, det kan da godt være. Og så, jamen, vi har et nummer. Eller i virkeligheden, så tror jeg bare, han, hey, vi har noget, vi skal indspille. Kommer der ikke ud i studiet? Og så tog jeg ud i studiet, verdens studie, hvor de altid var. Ja. Og så var det der pas på dine blå øjne. Ja. Sådan lidt sådan Nick Kershaw, sådan programmeret trommer og sådan noget. Og meget den tidstypisk lige for den periode. Og det spillede jeg så på, og så burde jeg jo være med i bandet. Og, altså jeg synes faktisk lige det der nummer, jeg kan også lide rigtig meget andet Tøvestrenge. Mm-hmm. Specielt faktisk kan jeg lide det, hvor jeg ikke selv var med, altså det tidligere. Ja. Men lige det der nummer, det synes jeg godt nok er en klassiker. Jeg synes stadigvæk, det lyder frisk, når man hører det i dag. Ja. Vi får også godshud, og jeg har haft besøg af René Schøber, som har spillet bas, indtil du så kom ind, og som også nævner det der nummer, hvor han synes, du spiller fuldstændig fantastisk. Ja. Men det var altså audition, og så, så tror jeg bare, så øvede vi op til en turné, og så lavede jeg alle de gamle numre, og lavede nogle nye, og var en del af den af det fællesskab i et halvandet år, tror jeg. Og der kan man sige, der flyttede jeg mig fra at spille mange klubber til at spille sportshaller. Det spillede jo kæmpe. Og idrætsparken og sådan noget. Så det var ligesom, så skete der så det. Det var så lige bagefter, der mødte jeg Magnus Persson og begyndte at spille meget i Sverige. Så der begyndte jeg at spille meget sådan mindre klubber, jazzklubber og sådan noget. Men så kom jeg også til at spille med nogle, med Thomas Ledin og med andre, så spiller man jo større steder. Fuldstændig ligesom. Men det var ikke nok. Det var ligesom der måske, at jeg ligesom kom ud af klubmiljøet, kan man sige, for at svare på de spørgsmål. Ja. Så lader man mærke til, og det, men det var jo ikke, hvad det hedder, gammeldags rock eller noget som helst. Det var sådan en meget anden stil end det, det har du været. Ja, det var sådan en blanding af pop og reggae, som jo også kom igennem. Men det var ligesom, altså jeg havde ikke så gode ører, synes jeg ikke. Sådan, det var ikke nemt for mig, men jeg begyndte sådan at, altså jeg har jo lært at spille ved at spille med mine venner, og så spille til vinyl, altså spille med, ligesom. Ja. Og det har jeg gjort, altså lige siden jeg var måske 11-12 år, så meget jeg kunne lytte af og finde ud af at spille til, så jeg har jo været en del materiale igennem, kan man sige. Og så sådan, da Weather Report og Steely Dan og sådan, det blev lidt mere, det musik, jeg lyttede til, det blev lige pludselig med fusionmusikkens popularitet. Eller, det er sådan 74-75. Noget svært at lytte af. Der, hvad fanden er det, der sker der? Ja. Hvad er det for noget, det der? Og, så bliver ens øre jo, eller det blev min heldigvis lidt større, sådan, langsomt, men sikkert. Ja. Så jeg kunne lytte de der ting af og begynde at tjekke det ud og også spørge nogle andre og sådan noget. Ikke? Så det var ligesom med til, at så begyndte jeg at spille til sådan noget. Ja, Return to Forever, Stanley Clark, alt det der fusionsmusik der. Ja. Det var ikke alt sammen, det var lige spændende. Og der var også en del sådan, hvad kan man sige, R&B, black music i det. Jeg var ikke så meget, altså det var også lidt senere, men jeg var ikke så meget på level 42 og sådan noget. Altså, det synes jeg var en anden type flop, altså også. Ja, og det, altså det var også alt for svært, synes jeg. Men jeg synes, at jeg fatter, at man kan spille på den måde, men jeg havde stor respekt for det, men det var ikke lige mig. Han spiller jo i og for sig på nogle af de der Kershaw, som jeg var ret vild med. Ja. Så der lærte jeg, der tilegnede jeg mig ligesom nogle flere sådan tekniske ting, fordi du sagde slap. Men det var mere fra Larry Graham, lyttede jeg rigtig meget på, Stanley Clark, Thomas Isel, som spillede bas med Bostock der. Han var også, han kunne gå ind og spørge, han var allerede dengang fuldstændig færm til alt det der. Så der lærte jeg meget, jeg snakkede med ham, og jeg gik hos Bo Steve, og Bo, han slappede sådan med tommefinger den her vej. Og det sagde Thomas, det låser din hånd fuldstændig. Prøv at du skal gøre sådan her. Så vendte jeg mig til det, men jeg kunne stadigvæk slappe sådan her, så kunne jeg spille nogle ting her. Jeg slapper sådan her nu. Ja. Men jeg kan huske, at det var bare sådan en, altså jeg har også set Abel og Boyle, han er sådan noget,
han gjorde alt muligt. Han er i virkeligheden, tror jeg nok, har jeg lavet mig fortælle, sådan, hvad kan man sige, flamenco-gitarrist eller sådan, ja, ligesom, eller har den tradition, ja, og vokset op med det. Så han spiller også noget... Med fingrene på en anden måde, alle fingrene, ja. Og han var et stort forbillede for, ja, mig der også, og sådan noget, med Friendship og Lee Ritter og... Ja. Hele det der Steve Gadd, og det kom lidt bagefter. Og så var der også stil i dans, som jeg har altid været meget vild med, sådan noget, altså Guts Within til Chicago, ja, som var lidt den, sådan, mm-hmm, hvor de blander lidt jazz og lidt rock. Eller, ja. Og så kom stil i dans, som tog den lidt længere ud, måske. Og på en meget begavet måde, ja, som jeg synes, formåede at skrive nogle fantastiske melodier, ja, og noget fantastisk musik. Og så var der også en meget... James Taylor var helt vild med, Michael McDonald, altså alt muligt. Ja. Så og det fortsatte så over. Altså, jeg fortsatte med at spille til, bare spille med til de her albums, ja, forskellige albums, altså flere timer hver dag, ja, og tjekke ud nye sange, nye lyde, alt sådan noget. Så jeg synes, det er et fantastisk univers, fordi altså, hvor man kan sige, når man sidder og lærer, sidder og råder med en teknisk detalje, mm, eller skal lære et eller andet ud fra en bog, eller et eller andet. Her, der er det ligesom, det her, det er ligesom facitlisten på en eller anden måde. Det er det tætteste, du kan komme på at være i den virkelige situation, ja, der hvor musikken skal fungere. Ja, ja. Hvor du leger med dine venner, eller skal løse en opgave, eller enten det er studiet, eller lege. Ja. Fordi her, så kan du spille med verdens bedste musiker, ikke? Ja, det er og du kan rigtigt få verdens bedste sange, alt efter hvad selvfølgelig hvad du vælger, ja, selv. Og altså, det er jo igen din egen smag, der bestemmer, ja. Ja. Hvad synes jeg er godt, hvad, ja, jeg, hvad inspirerer mig. Ja. Men bare i timevis, så at tjekke ting ud og spille oveni. Og jeg fandt hurtigt ud af, at det var... Altså, nogle gange så lyttede jeg sådan eksakt af, hvad de spillede, mm-hmm, en hel sang, fordi jeg synes, det var så vildt. Og andre gange så spillede jeg bare med ovenpå det, så jeg spillede min egen fills og sådan noget. Ja. Fordi der er nogle gange nogen, der spørger, hvordan har du udviklet din stil eller lyd? Eller... Men det er egentlig måske også kommet af, at jeg ikke har kunne høre, hvad de spiller helt. Mm. Eller ikke har jeg bare tænkt, nu spiller jeg bare med det her. Det er en gammel, i virkeligheden en gammel solo-nummer, James Taylor, han er indspillet. How Sweet It Is to Be Loved by You, for eksempel. Hvor der spiller to trommeslager, så flammer det lidt, og så gør jeg nogle andre ting. Lige Lance Lars spiller lidt forskelligt fra originalen. Så. Mm-hmm. Jamen, så spiller jeg bare over de akkorder, så det bliver mere noget med at lære klangen og akkorderne, mm-hmm, og feelingen, og så spille mine egne ting, altså tæt på deres selvfølgelig, super, altså meget, meget tæt på, men med mine egne fingeraftryk, ikke bevidst. Det blev bare sådan. I Danmark efter Tøsdrengene, ja, du spiller med i halvanden år, så er du sådan kommet med, var du med i det man kaldte den danske garde. Ja, det kan man godt sige. Ja. Hvor at du var meget på TV og meget med ja, nogle store artister, Sander og Thomas, ikke også. Hvordan skete det? Jamen altså, Klaas, jeg efter Tøsdrengene der fortsatte jeg med at arbejde med en Dorte i mange år. Jeg tror jeg lavede. Var altså spillet med hende fra måske 83 til 92, eller måske længere end der. Men der på et tidspunkt spillede Klaas trommer der, og jeg havde været inde og se med Henning Stærk i Musikcaféen, som sådan spillede helt vildt fedt, og sådan, så blev vi lidt venner, og holder, jeg ser stadig Klaas ret meget, og holder meget af ham, og så blev vi venner der. Og så skulle Thomas lave sit første soloalbum, og så blev ingen taget med der. Og samtidig med det, der havde jeg gennem Magnus Persson, tromklæderen Magnus Persson, som også var sådan komponist og jazz-vibrofonist og producer, mødte sådan hele den svenske scene og begyndte at få meget at lave der. Og spillede så også samtidig med Thomas Ledin en lille tur rundt i Sverige, og det udviklede sig også stille og roligt. Men så lavede vi Thomas' album der i Easy Sound, Vejen Væk. Ja. Og så tog jeg på turné med det bagefter. Fantastisk. Allerede der, jeg var jo fan af Thomas, så det var bare fedt at stå og spille med ham. Ja. Altså ligesom de der fine sange, og ja, det er jeg stadigvæk. Jeg har spillet med Thomas on and off i mange år, og jeg holder stadig lige meget af det.
Jeg synes, det er fantastisk. Han er også en dygtig kropsnækker, faktisk. Jeg synes også, det er utroligt dejligt at se, hvordan han har udviklet sig, når man går til en Helmi-koncert nu. Hvor varieret det er, og hvor modig han er til at ligesom tage tingene helt ned og stå alene med en guitar, og sådan ikke hele tiden sådan, skulle please. Det er en stor oplevelse at se, det synes jeg. Ja. Du spiller også med Sanne? Ja, så faktisk via Mads Ronander, som jo er fra Stockholm, boede i Stockholm, og ligesom havde ligesom set og hørt mig deroppe med forskellige. Ja. Så var det ham, der anbefalede mig til Sanne, og så kom jeg til at spille med Sanne der, som jeg har været vild med, siden jeg hørte den første soloalbum i 72, ja, da jeg var 12 år. Ja. Så det var sgu total optur. Så på det tidspunkt, så spillede jeg ligesom med Sanne og Thomas og Michael Roth og Lisa Nelson. Det var ligesom det sådan i nogle år. Og så tog det en anden regning, men så det var sgu ret vildt. Altså. Ja, for du tog med Michael Roth til USA på en eller anden måde. Jamen, altså, du flyttede faktisk til USA også? Jamen, Michael Roth skulle producere et album med en amerikansk gospelsanger, Cindy Peters, som på det tidspunkt boede i Stockholm, og det blev jeg hyret til. Fordi jeg havde Per Lindvall havde spillet med lidt før og mødt. Igen var det Åke Sundqvist og Magnus Persson, som havde anbefalet mig til George Vadenius, guitaristen på Blood Sweat and Tears, svensk guitarist, hans projekt. Og der havde jeg mødt Per, og så havde Per anbefalet mig til det her. Så der mødte jeg ligesom Henrik Jernsson, Niels Landgren, alle de her folk, de og Per, de var med til den indspilning i Atlantis-studiet, det gamle Metronom, og som arbejder også havde det tidspunkt. Legendarisk sted, er stadig et fantastisk studie. Men så skulle vi lave det album der, og der var Michael Roth, og så spørger man lige pludselig, har du lyst til at spille med? Jeg har et job i morgen, her en kassette. Og så tjekkede jeg de der numre ud. Jamen, fint, det gør vi. Nu kan jeg numrene. Så spillede han ikke et af de numre. og de andre, de, jeg tror, de havde spillet med ham før, og sådan noget. Per havde i hvert fald sagt. Så de hang jo på, og jeg skulle også bare hænge på. Og det var fantastisk. Altså, det var sjovt, men det var også lidt scary. Altså, det, jeg kan huske, altså, så er der så nogen, der optaget det, og jeg havde det bare sådan nederen over. Jeg synes, jeg spillede så dårligt. Jeg tror, jeg gik sådan i 3 måneder. Og sådan noget. Så skulle vi til LA, og så i LA, så spiller Michael noget tape for mig, så synes jeg, det skulle være ret godt bass, det er, når de spiller med Marcus Miller ugen før på et klubjob. Og siger, men er det Marcus der? Nej, det er dig. Så det er det, jeg kunne have haft en helt lille træls over. Og der tror jeg nok, jeg lærte det der med, at man skal ikke gå for meget rundt og gruble over sådan noget der. Altså, der er større kræfter i gang, og man kan ikke. Altså, det er det der med, hvis du er 7 mennesker på scenen, så er der 7 forskellige oplevelser af den koncert, og sådan er det hver eneste koncert. Og så nogle gange synes alle, det er fedt, men det er meget, meget sjældent. Så er der en, der har en dårlig lyd, en har en dårlig dag. Men jeg kan stå ved siden af og opleve hans indsats, som er helt vildt fantastisk, hvor han selv bare måske har, jeg ved ikke, kommet forkert ud af sengen, eller haft et skænderi med konen, eller hvad nu. Men ja, så kom vi til LA, og så tror jeg spillede i LA sådan 2 gange om året med Michael. Ja. Først med Michael Roth og Per Lindvall rejste med, og så var det altså amerikansk band, altså Michael Landau og Sheryl Crow og hvem der nu var med, hun sang kor. Ja. Hun turnerede på det andet tidspunkt med Michael Jackson og Stones, men så når hun var ældre, så spillede hun med Michael og skrev sange, ikke? Hun sang stue. Ja. Og der var også Leslie Smith var med, der var alle mulige vilde folk med, Larry Williams, som vel egentlig er saxofonist, men også spiller fantastisk keyboard og med. Og så kom der gæster, Brenda Russell og alle mulige folk, hele Stevie Wonders kor, kom hjem fra en Europa-tur direkte ind på og spillede med os. Vi spillede på et sted i Santa Monica, som hedder At My Place, som var sådan, jeg tror, der kunne være 300 eller noget. Ja.
Og det, så spiller man to shows, så spiller vi måske fra kl. 7:30 til 10:30, og så show mere bagefter, så kommer der nye folk ind. Hvordan klarer sådan et A-menneske som dig sådan noget? Jamen, så vinder man jo bare rytmen lidt, i ja. Hvert fald, ikke? Ja. Så har jeg også i mange år, faktisk altid, haft sådan et... da jeg var meget ung, der havde jeg problemer med seneskede betændelse og sådan noget. Eller irritation i hvert fald. Mm-hmm. Jeg spændte og sådan noget. Og i den forbindelse, så gik jeg til yoga, og der var sådan noget, der hedder yoga nidra, som er sådan en afslapningsøvelse. Ja. Og der er sådan en bånd, skandinavisk yoga- og meditationscenter, der ligger stadig inde i Frederiksborggade, tror jeg. Ja. Ved Nørreport station i København. Der kan man købe sådan et bånd CD, whatever, ja. Med tre øvelser. Ja. Og de øvelser har jeg ligesom... Det er meget nemt. Du ligger der, og lytter til et bånd, så slapper du af og falder i søvn måske. Eller, det er meget sådan åndedræt. Ja. Du tæller dit åndedræt. Ja. Og det har... når jeg så har været træt for at svare på det spørgsmål, så har jeg lige taget sådan 20 minutter med det. Ja. Og det synes jeg, så vågner man op og er helt frisk igen. Ja. Og så når jeg har haft de der rytmer i skift, uanset om jeg er på turné eller har kørt en hel dag op til Sverige for at spille et job, og så lægger jeg lige på en madras eller på gulvet derinde i 20 minutter. Så det synes jeg hjælper meget. Det er det, der er en powernap på en eller anden måde. Så lige for at svare på det. Men så i forbindelse med Michael der, så efter nogle år, så tænker jeg, om jeg vil altid drømme om at flytte til, eller prøve at bo i Amerika og spille derovre. Ja. Og så havde jeg ligesom, hvad kan man sige, lidt netværk og sådan. Ja. Så da vi i 92, tror jeg det var, der skulle vi over lave indspille et album med Michael Ruff, og vi skulle spille på Playboy Jazz Festival at the Hollywood Bowl med Niels Landgren. Ja. Og Niels' album skulle også mixes af Bruce Sweden, Michael Jacksons mangeårige tekniker, Quincy Jones mangeårige tekniker og producer, medproducer. Som kendte Niels, altså Niels Landgren og nogle af de andre. Så var vi i LA, og så havde vi ligesom planlagt at flytte over der. Så havde vi sparet lidt penge sammen med min kone og jeg, og med vores to små børn, og så flyttede vi derover og boede der, og var det meste af et år. Ja. Det var en oplevelse, tænker jeg. Fantastisk. Også sådan, hvad kan man sige, men der var mange ting, man lærer af at flytte hjemmefra, så at sige. Jeg havde måske regnet med, at alle derovre, de spillede lige så godt som Jeff Porcaro og mange andre og sådan noget. Det er jo selvfølgelig ikke tilfældet. Altså, jeg synes, hvis man skal sige sådan en meget generel forskel på en dansk musiker og en amerikansk musiker, det kan godt være, at det ikke gælder længere, men det var sådan meget i hvert fald dengang, så synes jeg, at de specialiserer sig, de ligesom laver en ting, som de virkelig er gode til, eller sådan, hvis de spiller country eller sådan noget. Mm-hmm. Men altså, det er også svært, for der er også sindssygt mange, der kan alt muligt, og sådan er det måske også mere blevet i Danmark. Men i hvert fald her, det bliver bare nødt til at spille mange ting her, for at klare dig. Ja. Så derovre, der kan du godt spille med en artist hele livet, og så... Altså med Springsteen, eller hvad det er, eller en eller anden rockartist, så er du bare tilknyttet det. Men du måske ikke, hvis du så skal ud på markedet bagefter og ligesom spille sådan enkelte gigs med alle mulige forskellige, så er du måske ikke så færdig til det. Nej. Så, men i hvert fald, så det blev, jeg tror, det skulle være sådan en kreativ kunstnerisk indsprøjtning. Ja. Men det synes jeg faktisk ikke, det blev. Jeg synes, det musik, jeg spillede hjemme i Skandinavien, og de folk, jeg spillede med, og de sammenhænge, jeg var i, var bare meget mere berigende, synes jeg, rent sådan kreativ og kunstnerisk, end der. Ja. Så, men jeg fik hurtigt nogle jobs, og jeg spillede selvfølgelig med Michael, med skiftende folk, der nu er med, og mødte mange, også fantastiske folk. Og jeg kom til at spille med Lupardini's band, og jeg kom med i Jennifer Batten, havde et band, guitaristen for Michael Jackson, med det store hvide hår. Yes. Hun havde et band, som jeg kom med i, og jeg mødte Mike Zimbello, som var producer, og havde pladeselskabet, som havde det band, som hed Immigrants. Ja. Jeg mødte Mark Schulman, som spillede trommer der, som i mange år har været MD for Pink, blandt andet. Jeg skal lige spørge dig om noget. Dengang du lyttede til Little Richard og sådan noget, lyttede du også til Jerry Lee Lewis?
Ja, det gjorde jeg faktisk, fordi han var jo en del af den scene, kan man sige. Og det lyttede jeg mere på senere. Så Chuck Berry, alt, ja, og ja. Man var alt det der. Ja, ja. Men er det rigtigt, du har spillet med Jerry Lewis? Ja, men det var fordi... Ja, det har jeg. Ja. Ja, det var en lidt vild ting, fordi at hans manager havde fået at vide, at jeg var sådan en, der kunne hoppe ind. Sådan. Ja. Og så på et tidspunkt, så ringer de fra London og spørger, om jeg kan spille med ham i København. Den er den dato, og der er cirka, jeg ved ikke, 2 måneder til. Ja, ja. Siger om det kan jeg godt, kigger på det, og så bare send mig sangen, og jeg skal have så mange dollars for det. Ja. Og så hører jeg ikke mere. Og så går de der par måneder, så lige pludselig ringer telefonen, så er det hans manager igen. Mm-hmm. Siger, vi har et problem, kan du spille med Jerry Lewis i morgen i København? Ja. Siger, det kan jeg godt, men jeg fik jo aldrig de der sange. Nej. Jamen, han kunne ikke sige, hvilke nogen sange de spillede, men om jeg ville det, hvis der var. Så, jamen, det vil jeg gerne, så blev vi enige om, hvordan man praktisk og sådan noget, med økonomi og alting. Og så skulle jeg bare møde op ind i Falconer kl. 5 til lydprøve dagen efter. Og så spurgte jeg ned til Lyngby Storcenter i Forne, der jeg købte et dobbeltalbum plus 2 andre enkeltalbums. Men der er jo selvfølgelig alle dem, man kender. Ja, ja. Men han har også lavet rigtig meget sådan country, som er sådan i sjove perioder, mærkelige taktarter og sådan noget. Ja. Man jo ikke ved, hvad manden spiller. Ja. Ja. Nå, og så sad jeg og tjekkede det ud fuldstændig vanvittigt meget, indtil jeg skulle være derinde kl. 5 dagen efter. Og så tog jeg derind. Kan du så huske det, eller er det håndnoter, eller hvordan? Nej, der er ikke nogen noter eller noget som helst. Det er bare husket. Der er ikke noget, og man kan ikke nå at kigge på noget. Nej. Nå, men så stod jeg derinde, og så var der en musical director for, han havde en trommeslager og en bassist fra Nashville. Ja. Og der gik rygter om, at han havde skudt sin bassist. Så jeg var også sådan lidt, altså Danmarks Radio ringede og sådan noget, er det rigtigt, hvad vi har hørt? Og der var andre derinde, der sagde, hvordan tør du det her og sådan noget. Og jeg var ret nervøs, men jeg spillede bare totalt cool. Og der er ikke noget, det bliver fint det her. Nå, men så skulle vi lave lydprøve, og det var kun bas, guitar og trommer, det var de 2 der. Ja. Og trommedans kunne jeg straks mærke. Jeg synes, han spillede lidt mærkeligt, men guitaristen her var meget tjekket og enormt sød. Altså, og så spurgte de dem, ved I ikke, hvilke sange vi spiller? Nej, det kunne de ikke sige. De havde lige spillet i Nashville i Vegas med ham i nogle måneder. Og der spillede de et repertoire over cirka 300 numre, så det kunne de ikke sige. Nå, okay, fint nok. Nå, men så stod vi der, så prøvede vi bare, der var fint over hul igen. Når vi ses senere, så skulle jeg være der kl. 7:15 om aftenen. Ikke? Og så stod jeg der bag tæppet, og så ham der Bill, han siger, når han kommer ind, ikke, så vil jeg tro, vi starter med Hold Out Chicken Going On i C, men jeg ved det ikke, og men bare kig på ham, og så kom han ikke ind, og så blev jeg sådan mere og mere nervøs, så sagde de til mig, lad være med at være nervøs, han er mere nervøs, end du er, altså Jerry Lewis, men og han skal sikkert bare have nogle, eller andet beroligende. Ja. Nå, men så lige pludselig, så siger ham der guitaristen, han annoncerer, Mr. Jerry Lewis, please welcome, eller andet. Og så kom han ind, og så gik til, og så kørte han bare den her, og så spillede det nummer der, I C. Så var jeg ligesom, så kørte showet bare, så spillede jeg, tror jeg spillede en halvanden time eller noget, på fuld damp, altså alle mulige gamle Elvis-numre, og alle mulige, og det kendte det der med nu. Alle de der numre, dem jeg ikke kendte, det var nogen, jeg havde hørt i forvejen. Ja. Og det var sgu en ret vild oplevelse. Jeg var totalt op at køre over det, kan man sige. Og så bagefter, så spurgte de så, om jeg ville spille nogle flere koncerter med, men det kunne jeg ikke, for jeg skulle spille nogle andre ting. Ja. Så, men jeg var glad for, at de spurgte. Jeg var også inden, han præsenterede mig på scenen og sagde, the greatest bass player I play with for a very long time. God bless you. Og så hans øjne, det var sådan, de kørte rundt. Og så var jeg inde bagefter og snakke med ham. Hans manager kom og spurgte, om ikke jeg ville ind og spurgte mig. Utrolig sød, men sad også der alene i sit eget, ligesom sin egen garderobe med sin manager. Ikke? Og jeg tænker også nogle gange, at
at der er Danmark, eller der er vi måske lidt mere humane her i Danmark, ikke er måske, at solisterne altid har lyst til at hænge med deres crew og deres musikere og sådan noget. Selvfølgelig har vi alle sammen brug for at være alene en gang imellem, men det må også være sådan at flyve på første klasse alene i sit eget fly, og sådan hele det der, altså det kan også godt blive lidt ensomt, tænker jeg. Men du blev ikke skudt, så... Jeg blev ikke skudt, og det var en stor oplevelse, at jeg totalt optog over det, og jeg har mange gange i min karriere sådan, fået sådan nogle job, hvor jeg skal hoppe ind og bare spille med, altså uden lydprøve, uden øver og sådan noget, og det synes jeg er totalt optur. Jeg kan godt lide den der lidt sådan... For du har ikke lidt ekstra nervøsitet, lige inden du skal ind, så? Nej, det ved jeg ikke. Man er vel altid en lille smule tens, men nej, egentlig ikke. Nej. Og det vil sige, det er jo en af de ting, jeg for eksempel har lært med at spille med Michael Roth. Ja. Jeg har lært mange ting, men en af dem, det er bare, altså vi spiller bare nu. Ja. Og du spiller det der, du aner ikke, altså hvilken tone har der, hvad det gør, og sådan. Det byder bare ind. Så du kan læse tangenterne samtidig? Ja, altså Michael har jeg kigget meget på hans fingre og sådan noget, men han spiller også tit keys on spoke, så du kan ikke regne med tonarten. Men det er også lige meget med tonarten, det kan du godt se det alligevel jo. Ja. Det er jo intervallerne. Ja, intervallerne er det samme, ja. Så, ja. Jeg skal også høre en anden historie, det hedder... Du bruger samtidig, når du spiller, så bruger du sådan en lille, hvad hedder det, forforstærker eller sådan noget, som du kan have i studiet. Nå, ja. Nå, det var det, vi skulle lave Michael Roths album der i Ocean Way. Ocean Way's meget fin studie, jeg havde dengang. Ja. Og det var Joe Massenberg, som var tekniker og producer og sådan noget. Og da vi så skulle lave lyd, der var han der ikke, så kom jeg ind, og så unloader, sådan en stor boks, lige en halv ølkasse og som plukkede ind i, og så var min bas bare, lyden der var bare helt død uinspirerende. Ja. Sådan en rigtig sådan pult, dårlig pult. Ja. Ikke hul igennem, føler at der er latency på. Ja. Og så havde jeg bare min lille Sadowski preamp, som jeg altid havde med mig, så spurgte jeg ham teknikeren der, ikke George, men teknikeren, der var hans assistent. Må jeg godt sætte min egen lille boks? Nej, det må du ikke. Så bliver George helt vanvittig. Jamen det gjorde jeg alligevel, og så lød min bas godt, så fik jeg ligesom optur over lyden. Så lagde jeg bare min gigback hen over det, og så indspillede vi bare. Så da vi så var færdige efter 2-3 dage, så sagde jeg så til George, fordi han kom ind. Det er en fantastisk, altså du har en fantastisk lyd og sådan, hvordan gør du og sådan noget? Ja, det ved jeg ikke, det lyder bare sådan. Men så den sidste dag, der viste jeg ham så den der boks, så grinede han jo af det. Men han havde altså fået kørt en hel bus, altså en hel lastvogn ind med gear i det der fantastiske, i øvrigt, allerede studie. Ja. Og stillede alle sine egne sådan forforstærker og kompressor og hvad ved jeg. Ja, det var meget sjovt. Men jeg er en utrolig venlig mand, og jeg havde nogle gode dage der, hvor vi indspillede live. Du ved, altså fire, altså måske percussion, trommer, bass, guitar, to guitarister, Dean Parks, Henrik Jansson, Louis Conte på percussion, Greg Matheson på X-Roll, fantastisk kor, forskellige folk derinde, og horn, og altså, og det blev jo, det var direkte, det blev skåret med det samme, ikke? Så det var ligesom bare, det var direkte til disk, eller hvad det hedder. Så det var, det var sgu sjovt, altså. Ja, fedt. Så var jeg ligesom i LA der, og så spillede det her job med Niels på Playboy Jazz Festival, og så spillede vi også 2-3 klubber med Niels og Michael bagefter. Så var jeg der bare. Ja. Så var jeg et år der, og så ringede, så mens jeg var der, lige inden jeg var taget afsted der, til LA, der havde jeg indspillet, vi har oppe i Stockholm og spillet på Lisas himmel over hjørnet. Ja. Og så juleaften, eller nogle dage før jul, så var vi nede hos David Johnstone, guitaristen og hvad er det, MD fra Elton John's band, gennem mange, mange år. Han var dansk gift, hans kone, der var nede at spise hos dem, og så siger han, at jeg har lige fået det her album her. Det skulle have solgt en 500.000 i Skandinavien. Så sætter han lige sig på og siger, det spiller jeg på. Det. Nå, og så gik der et stykke tid der, så ringede Lisa og spurgte, om jeg ville komme hjem og spille en turné med hende. Og så spillede jeg Himmel om hjørnet, og så spillede med hende op gennem årene mange, mange forskellige, lavede forskellige albums med hende og sådan noget. Ja. Og har elsket den stemme og det udtryk, der lige siden.
den første gang, kan man sige. Hun var jo også gæst med os med Michael Roth, før hun lavede det der album. Mm-hmm. Men jeg synes, den der sangskrivning og de der stemninger, som Mauro og Johan Ekholm forstår at skabe og rundt omkring hende, altså det er bare, ja, det er noget ganske særligt, helt unikt. Ja. Så har du spillet med en for et år. Nå ja, altså du tænker på Morten Hacker. Ja, ham tænker jeg på. Ja. Jo, det var så langt senere, men jeg skulle igen, jeg var op og lavede nogle ting sammen med Per Lindvall, og så var Per i studiet med Morten. Mm-hmm. Det vidste jeg ikke, han skulle bare i studiet, men så skulle jeg låne Pers bil. Så kom jeg ind til Atlantis i samme studie, som jeg indspillede med Cindy Peters der, og mødte Michael Roth. Så kommer jeg ind, og så kan I ikke høre mig, og sådan noget, det snevejr og sådan noget. Så kommer de ind ud og når døren. Så sidder jeg og venter, Pierce og indspiller. Super fedt nummer, sådan lidt Neil Young-agtigt, meget lækkert. Og den der stemme og det hele. Så sidder jeg og venter, så sidder der en fyr ved siden af mig. Så viser jeg, det er Morten. Jeg kender ham bare ikke. Jeg har aldrig set ham, hvis ikke det var ham. Og så kommer jeg til at snakke om kaffe. Han snakker om kaffemaskiner. Han er meget optaget af sådan... Ja, han er meget nørdet med mange ting. Yeah. Så kaffemaskinen er et stort emne. Yeah. Så det snakkede vi om ganske længe, og super hyggeligt og sådan noget. Yeah. Og så skulle jeg så have den der nøgle til. Og så glemte jeg bare at få nøglen. Og gik ud af studiet igen. Troede, jeg havde nøglen med mig. Og det havde jeg så ikke, så måtte jeg ringe på igen. Og sådan. Så det blev til mange møder. Men i hvert fald, så blev det til, at Morten... Sagde, kan du til Per, kan du ikke spørge Lars der, om han har lyst til at spille med? Og så havde Morten lavet et nyt album der, jeg tror det var i 2016. Ja. Så der spillede vi en turné rundt i hele Europa. Altså Paris og London og de fedeste venues og sådan noget. Og fantastisk oplevelse. Ja. En af de vildeste stemmer, jeg har. Ja, han synger stadigvæk fedt, har jeg læst. Ja, og altså, så super egen karakter. Vidunderlig, også virkelig hardworking, både med sig selv og med... Det var bare sådan, at altså, når han siger, prøv lige at spille det, eller gør lige sådan, så lyder det bare bedre med det samme. Eller, ja. Altså, det kan du... Det er fantastisk. Ja. Så det har været enormt inspirerende, og så spillede vi en lang turné i Norge, og altså udover at spille med Morten og med de her musikere, som var fantastisk, så var også bare det der med at se sådan en hel sommer i Norge, der det var fantastisk vejr at rejse rundt der og høre de andre spille også. Ja. En ting, som jeg synes har været en stor gave gennem alle de her år, fordi ja, det startede før, men da jeg holdt op med at spille med Thomas i 2005, der holdt jeg også op med at spille med Sanne. Mm-hmm. Og så begyndte jeg at spille med, før det var jeg startede med at spille med en norsarinde, som hedder Rebecca Bakken, som startet sin karriere i Amerika, fordi hun boede i New York. Mm. Så flyttede hun med en østrisk guitarist til Østrig, og så hun skabte sig ligesom en karriere derfra. Så hun var allerede der sådan et rimelig anerkendt og stort navn i Tyskland, sådan inden for, hvad kan man sige, jazz country crossover scene. Så jeg spillede med hende før, så spurgte hun, om jeg ville spille med hende sådan fast, og jeg lavede et album med hende der. Og så tog jeg på turné med hende og være rundt på alle de her jazzfestivaler, hvor der spiller så mange andre. D'Angelo, Marcus Miller, Crusaders, alle mulige norske sådan mærkelige ting. Altså at hænge omkring det der, høre af det der musik, det synes jeg også har været fuldstændig vild, vild oplevelse og berigende på mange måder. Også i forhold til, at der kan man sige, før det, der havde jeg jo spillet sammen med Thomas og Sanderson, så spiller man jo, så spiller man grøn. Og dengang, så var det jo ligesom, og det er jo det er meget de samme, ikke? Så var det ligesom TV2, Osubidua, jeg ved ikke, Tim Christensen måske, eller hvem. Og alle respekt for dem, men når man har hørt det mange gange, så er det jo bare fedt, at man også hører noget nyt. Så det synes jeg, det der med at høre de andre spille, det synes jeg har været vildt. Ja. Og stadigvæk er vildt. Ja. Altså, så du får lige livet på landevejen, selvom du har kone og børn og sådan noget. Ja, har det ikke været svært? Det er selvfølgelig en udfordring. Men jeg synes, vi har fået indrettet os godt. Og når jeg har været hjemme, så har jeg også været... jeg har altid haft det sådan, at jeg er bare hjem. Mm-hmm. Så hvis jeg har spillet i som turné i Danmark, eller sådan noget, man kan køre hjem, og så er bare altid hurtigt hjem. Ja.
og følge ungerne i børnehaveskole og deltage i det. Ja. Ja, så meget. Men jeg vil sige, at min kone har haft en tålmodighed og en tolerance og en forståelse ud over det tilbage. Ja. Lars, vi skal også snakke lidt om din bas. Ja. Og der er jo meget moderne med Roadworm og Relic og alt muligt andet. Og sådan noget. Du er også sneaker. men er det der Relic, eller er det den the real deal? Altså, det er jo min gamle bas, som jeg købte i brugt i 79, men fra 65. Men jeg har nok snit, altså det der hul der for eksempel, der er slidt, fordi det er ligesom, når jeg tænkte jo ikke over, hvad er det for noget, jeg gør her, men det er ligesom, at det er dybere. Hvis man kan nok kigge ud i det, hvad er det? Ja, jeg ved ikke, jo, det tror jeg, man kan. Men man kan ligesom se. Er det tommelfingeren? Så det er simpelthen tommelfingeren, neglen, og jeg tror også, sved det opløser lagen, så det er ligesom bare alle de år, jeg har følt den. Derfor, for at spille i den position, ikke, tror jeg, ligesom bare. Og så ligesom flytte den dernede. Hold da op. Og jeg kan se, den der, jeg har en Roadworm, som jeg turnerer med. Ja. Og der kan jeg se, at jeg begyndte at slide sådan en hul. Altså, der er ikke noget hul endnu, men lakken er ved at være væk. Altså, Thomas Rissell fik også lavet inden for en kopi af Sandberg. Altså, ja. Der også netop af nogle indlagte huller. Men altså, mikrofonerne, jeg har også min gamle mikrofon. Ja. Jeg har byttet lidt gennem årene, men... Ja, dem der, jeg har bare vendet mig til de her EMG, og dem skiftede jeg, da jeg skulle til I Love Man og indspillede Rick Astley's album i 80. Ja. Og så er de har mere eller mindre været på siden. Jeg kan godt lide den der ekstra punch, der er i dem, og jeg har top og bund og hvad ja. Men ellers, altså, hvad det hedder, stålen ser jo originalt ud. Ja, alt ser faktisk originalt ud. Hvad med bunden? Ja, dem har jeg fået skiftet, fordi de var helt smadret, og jeg har også fået, desværre også fået skiftet det her, altså desværre, det ved jeg ikke, jeg tror det er Ibenholdning. Selve gribbrættet? Ja, ja. For det var helt væk. Ja. Og der var den gang var jeg ikke så meget klar over, men så ruder man jo med den gamle bas, men det var altså væk, så du kunne ligesom ikke gøre så meget. Gør så meget. Båndene, de sad helt nede i det her træ. Det vigtigste er jo også, at det er et godt instrument. Ja, ja. Så kan man så sige, at det kan godt være, at der er en prismæssig ting i det og sådan noget. Men altså, hvem har den her så spillet sammen med? Ikke også? Ja, ja. Jo. Har den spillet sammen med Jerry Lewis? Ja, det har den. Blandt andet, jeg har haft den siden 79, og det er ligesom den, jeg har spillet på det meste af tiden. Jeg har også nogle femstrengede og nogle andre, som jeg også har spillet på ganske meget. Så jeg har også en precision bass. Ja. Som jeg har spillet på en del. Du har sådan en, hvad kan man sige, en hvad hedder det, CS, eller hvad hedder det, sådan en custom shop Fender også, ikke også? Som er ikke en kopi af den der, men sådan lidt samme type, ikke også? Nej, jeg har sådan en Roadworm Mexicaner, som hvor jeg har sat to MG pick-upper på, og det er ligesom den, jeg spiller på. Kan du mærke forskel på den? Ikke meget, nej. Det kan jeg faktisk ikke. Nej. Så jeg synes, der er lidt mere sådan... Altså, jeg føler mig lidt mere hjemme på den her, men det er også, hvad vender du dig til at spille på? Så vender jeg mig til at spille på den anden, så er det den, der føles. Ja. Lydmæssigt, nej, ikke rigtigt. Og så er det også noget med, hvor fedt strengene er, hvor døde de er, hvor længe de har været på. Og sådan noget. Så det er også noget, der gør det. Men du skifter ikke streng hver dag? Så... Nej, det gør jeg ikke. Altså, det, i 80'erne og sådan noget, der havde jeg sådan en blæser, der kørte her, så mine hænder de ikke blev svedige og sådan noget. Ja. Altså, og jeg kunne finde på, jeg kogte strengen til noget billede, og det var simpelthen... Jeg tror, der var så meget diskanten, så ørerne de blaffrede sådan i diskantvinden. Og det var der mange, der grinede meget af. Jeg var totalt optaget af det. Ja, så det skulle lyde som sådan en klaverstreng, du slår på med en hammer. Ja, lige præcis. Ja. Så der kunne jeg godt finde på bare at sidde og tage strengene af og skifte dem sådan efter nogle numre. Fordi jeg synes... Men det gør jeg altså ikke. Jeg synes ikke... Kan vi få lov til at høre den? Hvordan lyder den? Jamen, jeg... Ja, altså nu er den jo bare sådan meget... Ja. Nu er den jo bare meget død, ikke så? Ja. Men så der er ikke nye strenge på nu. Nej, så den lyd kan du egentlig bedre lige nu også, eller hvad? Ja, altså hvis det bliver for dødt, så skifter jeg selvfølgelig strenge. Ja. Ja. Og så går der 2-3 dage, så er de sådan klar igen, eller sådan. Ja. Jeg kan også godt lide den der helt crispy lyd der. Ja. Men jeg synes lige, sådan, der går nogle dage inden, sådan, ja, men man kan komme ordentligt rundt på dem. Ja.
Men du har en P-bass også? Der har du nogle femstrenger. Hvad er det for noget så? Ja, så har jeg en femstrenget Fender med maple neck, og så har jeg en cylinder femstrenget. Ja. Og hvad har jeg så? Så det er mest jazz-type, eller hvad? Hvad? Er det jazz-type? Ja, det er jazz-type, ja. Og så har jeg en bondløs, som jeg ikke kan huske, hvad er en af en fin amerikansk håndbygger. Ja. Som, altså, som, har, som er halvakustisk. Ja. Som lyder meget som kontrabassagt. Det er næsten for meget på en måde. Spiller sjældent på den. Så har jeg en sådan halvakustisk Gibson bass, sådan ligesom en 335 bar bass. Ja. Hedder den L3? Jeg kan ikke huske det. Ja, det hedder 203. Sådan en har jeg. Ja. Hvad har jeg mere? Jamen, det er vel det. Måske et par passer til, som du kan høre, så spiller jeg ikke så meget. Du samler ikke lige så meget som Thomas Rizal eller som... Nej, det gør jeg ikke. Jeg kunne godt tænke mig en Høfner bass faktisk, men, ja. Men altså, jeg synes også, lydmæssigt, det er mere noget lydmæssigt, hvis jeg er i studiet, og vi spiller et nummer, som er lidt mere sådan edgy rock, mm-hmm. eller andet, ja. Så tager måske den der Gibson halvakustiske frem, ja. Eller sådan, hvor det passer. Det kan selvfølgelig også være live, men ellers så prøver jeg sådan at variere lyden selv, altså ved hvordan jeg spiller, og hvordan jeg dæmper mine strenge, og sådan, ja. Altså, så også dynamisk. Men det er klart, altså når du, altså jeg læste hende, der spiller med Pink, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, altså bassisten der, hun, altså det er sådan et lydunivers, ikke, og hun sidder og tjekker alle mulige lyde ud, og har brugt med at lyde i den rækkefølge, ligesom en guitarist, det er vel sikkert også, altså i dag, det er jo også, det er sikkert det, man gør, altså når man spiller de, så skal man gøre det, eller sådan ligesom. Det får jeg sgu ikke rigtig rode så meget med. Nej. Og jeg sidder og roder lidt med effekter og sådan noget, prøver lidt forskellige forvrænger og lidt ting og sådan noget. Men har du pedalbrænd med på job eller kun i studiet? Ja, jeg har altid en octaver og en autowow og en tuner i hvert fald, ikke? Og så også nogle gange forvrænger. Hvad er det for en octaver, du har så? Det er den gode gamle Boss, som Pino også har, den der. Helt gammel. Ja. Den lyder sindssygt godt, synes jeg. Og en autowow til at give det er en MXR. Ja. Det er jo fedt at have nogle, man træder ind i et nyt univers, når man har en ny lyd. Ja. Så på den måde, så inspirerer det jo en til at gøre noget andet, end det, man plejer. Ja. Så det er sådan, det sådan, jeg bruger det. Det tænker jeg, det er sådan de fleste. Ja. Det gør vi de fleste mennesker. Jeg synes også, når jeg tager en anden bas, så spiller jeg også på en anden måde. Ja. Hvis jeg spiller P-bas, så spiller jeg måske mere enkelt, spiller færre fiddles. Jeg havde på et tidspunkt også lånt sådan en Roadworn P-bass med maple neck og slik med strenge. Ja. Men der synes jeg bare, og den, jeg kunne egentlig godt lide lyden og sådan noget, men den var totalt udynamisk. Du kunne næsten ikke, du kunne kun spille ligesom, altså du kunne ikke variere volumen så meget på den. Nej. Så det var ligesom bare ding, ding. Der var ligesom, du kunne ikke... Der var indbygget kompressor i. Ja, faktisk. Og det synes jeg var irriterende. Ja. Rick Astley, hvorfor kom du til at spille med ham? Jamen, han er dansk gift, og de havde været i Montmartre og hørte Michael Ruff, og så var han ved at lave et nyt album dengang, og har været i LA og indspillet med faktisk hele Steely Dan-holdet. Ja. Og Steely Dan's producer Gary Katz og synes ikke, at det var gået så godt, som han gerne ville. Eller, jeg ved, han havde måske nogle andre tanker, og så når du har også nogle stærke producerkræfter og sådan noget, så kan det måske være svært at... Ja. Og ligesom komme der og sige, at jeg vil gerne. Ja. Så i hvert fald så var han ved at lave et lille album om i England, og så spurgte han, om jeg ville spille på det. Så jeg var i England og indspillede Isle of Man, tror jeg det var, i et par uger eller sådan noget, og spillede på det album der. Og, var det så sammen med de gamle optagelser fra Steely Dan, eller var det noget? Ja, der var noget af det gamle, det var der stadigvæk, og så jeg tror faktisk ikke, de beholdt meget af det. Men, så da vi kom til Danmark, så spillede Per Lindvald på noget af det, og faktisk på det meste, tror jeg. Og Jakob Andersen også, fantastisk Jakob Andersen. Niels Henning Ørsted spillede også med bas på det. Ja. Så. Det var lidt efter Stock at Kenneth Waterman, så tænker jeg. Det var albumet efter, måske to album efter. Ja. To albums efter det. Ja. Men... Fedt, mand. Jeg har altid været vild med hans stemme, og de sange, og jeg elsker dem stadigvæk. Ja. Og han har sådan en naturlig, en fed klang, og
fed time og lyder godt og, og flinkeste fætter. Altså, så det var, det var meget, meget hyggelig tur og, og spændende. Altså, Hvad har du gang i øjeblikket? Du er lige budet til en ny tur. Ja, jeg har her under corona, der har det været sådan et lidt blandet landhandel. Jeg har indspillet noget til Michael Roths nye kommende album. Så har jeg været ude at spille med nogle af de der svenskere. Trods corona har jeg også været i Tyskland med Rebecca Bachmann og med Magnus Lindgren og Rimur Gustafsson og Ida Sandlund, og har spillet en jazzfestival, Jazz Baltica, sidste år. Så har jeg lavet en af mine rigtig gode venner, Joachim Pedersen, pianisten, komponisten, arrangøren, kapelmesteren. Han spurgte, om jeg ville være med til at lave The Bodyguard, altså musik af Whitney Houston. Så det har jeg lavet, og det har været super fedt med Andrea Lykke, som synes er fantastisk. Og så spille med det der fantastiske band, der Joachim, som jo er helt, helt utrolig musiker. Og meget rummeligt menneske, sjov. Og, så det har jeg været rigtig glad for. Så har jeg sagt ja til at spille en turné med Koinonia. Det amerikanske band fra Los Angeles. Fordi Abel Boyle, han er desværre forhindret, og så har de spurgt mig, om jeg ville spille en turné med dem her til sommer. Så det skal blandt andet lave lidt andre lidt ting. Sådan. Så der er ret godt kål i krydden stadigvæk? Ja, det er. Det er fedt at høre. Lars, det var super dejligt, at du ville komme forbi her i dag relativt varme studie til en lille snak om din fuldstændig vanvittige spændende karriere. Jeg håber, vi ikke noget rundt om en procent. Så må vi tage en tur. Ja, men det kan være, vi skal lave en tur på et tidspunkt. Men i hvert fald tak, fordi du kom. Det var super fedt. Vi ses derude. Hej. Hej.